Jamen, jeg kender ikke så meget til det, men det er et meget fedt koncept, synes jeg faktisk. Både billigt, og det er en enormt fin måde, at man er sammen med andre mennesker. Det er fedt, at man kommer og ikke ved, hvad man skal have. Stod der nu Helle og Jamie og åbner café, så var der nogen, der skulle overtage, og så tænkte jeg, nå, så var det vist ved at være tid, at det var mig. Jeg synes, det er svært ikke at komme til bare at falde i de samme mønstre, eller sådan, fordi det har eksisteret så længe.